Emil, snak til mig. Nej. Vi ses på hospitalet, Emil. Skal jeg bare sidde her i? Det koster lige en blomst i bedre. Og Emil skal køre bilen i havnen. Wahaha. Vores hus og alt muligt, Emil. Du bliver nødt til det. Så er det til havnen. Hvor blev Emil af? Nej. Han kan jo ikke svømme. Nej. Hvor er Emil? Jeg kan slet ikke nå at indhente ham. Nej. Vent, det er en halv kartoffel. Er det ikke en motorcykel der? Der må der være nogen, der ejer den der. Nej. Det er ligegyldigt. Det er en nedsituation, det her. Jeg skal hente Emil, inden han falder i havn og drukner igen. Ja, jeg skal bare afsted. Så, Emil, jeg kommer. Jeg kommer, Emil. Jeg kommer, Emil. La. Ej, hvor jeg glæder mig til at køre den her bil i havnen. Fordi så gør vi borgmesteren glad igen, og så får vi lov til at beholde vores hus. Nå, det ved jeg Mikkel egentlig laver lige nu. Emil, jeg kommer! Så er jeg fremme. Okay, så skal jeg lige skynde mig. Drej den denne her vej. Nej. Emil, stop. Stop. Der kommer Mikkel, jeg må skynde mig. Nej. Emil, hvis der er nogen, der skal køre den her i havnen, så er det mig. Jamen, jeg vil rigtig gerne køre den. Ja, okay. Emil, prøv her. Er du klar over, hvorfor puste jeg, Emil? Jeg hyggede mig rigtigt, Mikkel. Emil, jeg har fulgt efter dig i rigtig, rigtig lang tid, og ved du hvorfor overhovedet? Næh. Det er jo nok fordi, Emil, at du ikke kan svømme, så hvis du kørte den her bil i havnen, ikke? Så er du ved at drukne igen. Åh, det havde ikke været en god historie, så var jeg jo ved at drukne igen. Lige præcis. Jamen så. Nu kører jeg den i havnen, okay, Emil? Okay. Er du klar, Emil? Jeg er klar. Okay, så er det nu. Jeg skubber den. Her kommer jeg. Mikkel, er du okay? Mikkel, kom nu op. Emil, jeg tager gas på dig. Jeg har det da helt fint. Det er kun dig, der ikke kan svømme. Hey, Mikkel? Ja? Grib lige de her bøffer fra mig. Der kommer jeg ned nu. Tag. Nej. Emil. Gud. Emil. Sådan der, ikke? Sådan der, Emil. Hvad laver du? Jamen, okay. Prøv at høre her. På den ene side, så kan jeg rigtig godt lide vand. På den anden side, så drukner jeg bare i det. Hvad? Men Mikkel, se nu bilen. Nej. Emil. Altså, hvad vil du helst have? Bilen eller huset? Okay, det er jo et kæmpe dilemma, fordi jeg elsker jo også biler på den ene side, men jeg elsker også huse. Emil, altså, det er jo logisk det her. Selvfølgelig vil vi have huset. Hvorfor det? Ja, og nu er borgmesteren også glad, fordi nu har vi kørt bilen i havnen, så... Bare kom, Emil. Altså, Emil, pyt med bilen, altså, vi har en glad borgmester nu, vi har fået lov til at beholde vores hus, altså... Det hele, det er bare perfekt. Og nu skal du bare se Leiser. Er du klar, Emil? Sådan der, ja. Vent. Hvor har du den der motorcykel fra? Altså, jeg har købt den. Jeg har overhovedet ikke... Nej. Nej. Hvad har du overhovedet ikke? Den er da super fed, Mikkel. Tak, Emil. Så du har simpelthen... Jamen ved du hvad, Mikkel, du har købt en motorcykel til os. Værsgo, Mikkel, her har du nogle blomster, nogle bøffer, nogle blomster, nogle bøffer. Det behøves du ikke, Emil. Nå. Men tak, jeg beholder bøfferne. Sådan der, sæt dig op, Emil. Og ja, du skal bare vide, Emil, jeg har ikke en motorcykelkørekort. Altså, Emil, nu tag det stille og roligt, ikke også, Emil? Stille og roligt. Stille og roligt.
vi er hjemme. Og altså, hele vejen, ikke? Altså, Emil, du skal bare lige vide, jeg har altså motorcykelkørekort. Men lige en halv jord ned. Hvad sagde du? Jamen, jeg har motorcykelkørekort. Så det vil sige, al den tid, hvor jeg har skrejet af min lungerskræft, er fordi jeg har været bange, fordi du ikke har haft kørekort, der har du haft kørekort. Mhm. Jamen, det ved jeg ikke, hvad jeg skal. Nej, Emil, kom. Ja, bare kom, Emil. Bare kom. Kom. Ja, jeg har en overraskelse til dig. Hvad er det? Bare kom med ind. Kom med ind, Emil. Så sætter vi os lige i sofaen her. Emil, du sagde et eller andet med, at du var bange for... Eller, du kunne godt lide vand, men du druknede dig i. Ja, det er jo lidt et problem, kan du se. Ja, nej, jeg har en løsning. Ej, det tror jeg altså ikke, man har en løsning på sådan noget der. Jo, det har jeg. Jeg har løsninger på alt. Hvad laver du, Emil? Nå. Okay, er du klar på at høre, Emil? Ja. Jeg har fået fat i en ubåd. Så det vil sige, Emil, at du skal slet ikke bekymre dig om, at vi kan drukne og sådan noget. Og Mikkel? Ja? Hvor har du den ubåd fra? Den har jeg købt. Jeg vidste slet ikke, du havde så mange penge, Mikkel. Det vidste jeg heller ikke. Eller, ja, det har jeg. Hvor er de fra? Det er fisket op af havet. Seriøst? Ja, der... Det kan jeg også gå ud og fiske penge op nu? Jamen Emil, det var det, jeg tænkte, det kunne vi gøre i vores ubåd. Det er da super smart. Ja, ikke? Jo. Så skal vi ikke bare afsted? Må jeg prøve at køre motorcykel den her gang? Ja. Nej, jo, det må du gerne. Kom Emil. Parker. Her. Nej, Emil, den her vej. Da, Emil. Så er vi ude ved havnen, eller ved vandet, ved stranden, ved... Ja. Ved vandet. Ved vandet. Kom Emil, jeg har ubåd. nu skal vi lige passe på. Vi må helst ikke gå i vandet endnu, okay? Er du klar, Emil? Jeg er mega klar. Okay. Den skal lige hurtigt. Vi skal faktisk helt herud, Emil. Emil, vent. Kan man... Er du klar, Emil? Nej, jeg vil også gerne. Nå. Ja, okay, ja. Jeg køber lige en til ubåd til dig, Emil. Nej, Emil! Emil, op med dig, sådan der. Der går jeg kan bunde. Ja, det er fordi, der går du kun til navlen, Emil. Max ud til navlen, okay, Emil? Jeg skal være den. Ja, Max til navlen. Jeg henter lige endnu en ubåd, okay, Emil? Bliv stående. Ej, hvor har Mikkel alle de penge fra? Så tager han bare endnu en ubåd. Det er djævlen. Altså, tik-tak, hvor bliver han af? Så, Emil, jeg er de her, ikke også? Hej, ja. Mikkel. Altså, det tog godt og nok tid, det der. Jamen, det er du klar over, hvor lang tid det tager? Altså, jeg skulle lige ud og stjæle, eller... Jeg skulle lige ud og købe en ny, hæ? Nå, okay. Jamen, Kan du godt finde farven gul? Dit hår er gul. Så det kan du godt. Det siger vi, du kan. Så. Åh! Ej, hvor cool. Ja, sæt dig ind, Emil, så sætter jeg mig ind. Skal vi bare ud og skal vi ud og fange penge nu? Nej, Emil, vi skal... Nej, sådan der. Se, nu skal vi ud på eventyr, Emil. Kom så. Ned. Ej, se derovre, Emil. Se derovre. No way. Ej, det skal vi lige tjekke ud.